Nu vil jeg tage kærligheden fra rummet og helt ned til jorden. Jeg har en sandkasse plads til to, og jeg spurgte dig engang, om du havde lyst til at bygge en ny verden sammen med mig. Vi kunne jo forme den, som vi ved, vi kunne dreje den, som vi ved, vi kan gøre lige, hvad vi har lyst til, for jeg havde den her sandkasse plads til to. Vi startede med at fjerne de lyde, som vi ikke syntes om, og vi talte sæt så flere af de lyde, som vi elskede. Vi fjernede den skrigende stillhed efter mor og fars skænderi, og til morgenkaffen kom der mere af det der fuglepipperi. Vi fik Danmarks Radio til at spille vores sang lidt ofte, og jeg fik dig til at sige flere af dine lyde, når jeg holdt det om dig. Vi byttede babygrød ud med babylatter, og tilsatte lyd med herlighed, når stjernerne falder. Jeg hører stadig, hvordan græsset det knaser, når vi mærker det mellem tæerne, og hvordan vi lod de syngende stillhed fylde, når vi svang os mellem tæerne. Vi kunne gøre lige, hvad vi havde lyst til. For jeg havde en sandkasse plads til to. Vi gik og blomstrede, og det var uden at tænke på, hvordan vi to kom hjem og sov igen. Jeg kan huske, da du følte lidt ekstra sand i timeglasset for at få lidt mere tid. Lidt mere tid til bare at sidde der lidt endnu. Sidde der på tæppet på bakken med tobakken i munden og se lyset gå i tu. Op og solnedgang gang på gang. Lidt lejrbål, lidt guitar og måske lidt fællessang. Som sagt, så kunne vi gøre lige, hvad vi havde lyst til, for jeg havde den her sandkasse plads til to. Vi kunne fjerne hverdagen, støv i hjørnerne, se rundt om hjørnerne. Du kunne sagtens holde om rosen, for jeg havde fjernet hjørnerne. Vi brændte analyser og anmeldelser af bøgerne, for de vidste ikke en skid om poesien, når de hørte det med ørerne. Det ved de stadig ikke. Jeg havde den her sandkasse plads til to, men ikke mere. Ikke nu, fordi du valgte at gå. Jeg spurgte dig engang, om du ville bygge en verden sammen med mig, og du havde været straks i og begyndte at bygge et sammenstykke med mig. En kærlighed med mig, en ny verden. Sammen med mig. Men du blev jo voksen, du fik travl, du glemte, at du bare kunne fylde mere sand i timeglasset. Du fandt en ny verden der, hvor alle andre også bor. Jeg sidder nu helt alene i resterne af min sandkasse plads til to, og det er jo kun fordi, du valgte at gå. Jeg har formet et hjerte, som selvfølgelig er mit, og givet det til en anden, men hvad så med dit? Det sidder jeg med mellem mine hænder lige nu, og det er korrekt, det du ser. Jeg smutter det i tiden.